Hej YouTube. Hello guys. Det er mig, Kasper igen. Desværre. Nå, nej. Du er vores. Nej, jeg er vores. Men det er jo den. Nå ja, det er jo 3. episode. Ja. Det ved jeg. Ja. Det er lidt lang tid siden jeg spiller jer. Ikke så lang tid igen. Allerede kig lige bagud, Simon. Nej. Så går jeg. Han står lige bag mig, Blød! Ja, det er foran blød. mig. Ja, det er blød. Åh nej. Jeg står op nu, så. Jeg kan ikke løbe. Han står lige bag. Blød! Jeg vil ikke blød. Fuck det. Hey. Okay, fyr han er her ikke. Der bliver han. Så der så det. Jeg kan ikke løbe! Han var lige foran dig igennem. Jeg kommer! Kasper, du stille. Jeg kan få nu. Jeg kommer bag til dig. Hvad er du bag dig? Er der? Nej! Slet ikke. Kom. Jeg er ude. Nej! Jeg er ude. Seriøst? Ja. Fuck. Jeg har taget noget. Fuck. Hello, my little friend. Don't kill me. You got shiny eyes. I am in the go to Ankerbogen. Fucking sulten ulv efter mig. Så nogen bare godt kan lide at skrige og gøre min skærm Siger rundt. du, men jeg så den mega meget. Er vi jo? Ja, okay, dog, ja. Skal jeg? Ja. Fuck. Ja, dog, ja. Kig ind. Kig ind. Ja. Kig ned. Ja. Tag nogen. Hvad er det der? Nej. It was a human. Det er hash. Giv mig Du den. tættere på. Hvad så? Shoot me. Simon, du skal fandme kigge. Jeg synes, det er perfekt, når jeg er bange til det. Ja. Kom så. Okay. Ikke fisk for mig. Ja, that's right. Det var det første, jeg tager min tur. Der hvor du kan kende mig. Så. Okay. Ja. Ja. Nå, lad være. Lad være, han kommer med alle de der træer der. Der er så mange træer på. Der er så mange træer på. Jeg står bag hver enkelt af den. Og så kan jeg sige. Og så kan jeg sige. Han gris. Ja. Jeg tror, han er væk. Jeg vil søge Nej, den nej, vej. han er ikke væk. Oj, fuck! Han teleporterer sig, han er bare 2 steder på en gang. Jeg kan se det.
Nej, jeg kommer ikke til at komme der. Ja, det er stille. Du kommer ud hjem. Vi må vel gå ind i skoven. Ja, ind i den mørke skov. Det er selvfølgelig sikkert. Var han ikke lige der? Jo. Ja. Nej, nej. Ej, det gør den ikke. Jeg er færdig. Det kan jeg godt se. Jeg ved ikke, hvad der var nu. Eller hvad der nede op. Eller noget for den sags skyld. Jeg ved ikke, hvad det er. Jeg ved ikke, hvorfor? Hyggeligt for dig. Hvor fanden er han henne? Eller jeg ved sgu ikke, hvor han er henne. Så er vi der. Eller hvad? Hvad gør du? Ja. Hvad er det? Hvad er det? Kigger du op i luften? Ja, der er, du går sådan med op, din idiot. Jeg kan ikke se en skid. Hvilken vej skal jeg? Hvilken vej skal jeg? Jeg kan ikke se ham. Jeg synes, hvilken vej skal jeg? Så kan han lige til, han var lige til den venstre. Jeg vidste godt, han var til den venstre. Fuck dig. Ja. You're dead. Okay. Ah. Nå, ja, det var så den tredje episode af Survivors Return. 3, ja, det var det, jeg sagde. Og det gik ikke så godt for mig. Nej, Simon han døde pænt hurtigt, så. Ja, Men men vi ses.